Inden hos Slikekspressen, der har de et kæmpestort udvalg af slik, af blandt andet slik, både til voksne og til børn. Med koden MJ10, der får I 10% på jeres ordre. I kan hente deres app. Der er det meget nemmere at bestille deres slik. Det er super nemt at bruge appen. Det er at logge ind med dit telefonnummer, og så får du tilsendt en kode på sms, som du så bruger til at logge ind. Super nemt og super god service.